Ja, allerførst, hvem er vi egentlig? Firmaet, det hedder Prolabs. Det startede egentlig med her for til februar, så er det 2 år siden, vi egentlig åbnede firmaet, eller startede firmaet. Og der var vi inde, mig og så Michael, den min makker der, vi sad og snakkede sammen en dag på Zoom, hvor vi igen havde været inde i et firma, som ja, lige for en gang skyld havde valgt at skame og rende med alle pengene, vi havde investeret. Det blev vi sgu en lidt godt og grundigt træt af. Så satte vi os ned og sammenlignede, hvad vi egentlig kunne, vi to. Diverse ting. Jeg har drevet min egen lille virksomhed i Danmark igennem flere år, og jeg har været med i netværksbranchen i, jeg tror det er 15-20 år efterhånden. Michael, han har også været med i netværksbranchen i mange år og drevet sit eget firma både i Danmark og i udlandet. Internationalt til sidst med masser af ansatte under sig. Han er så flyttet til Filippinerne i mellemtiden, og der regner jeg også med at flytte ned her næste år på et eller andet tidspunkt. Vi satte os ned, for vi var egentlig hamrende trætte af, hver gang vi joinede et eller andet og byggede noget netværk op og fik et skide godt netværk op at køre, så skete der altid det, at der var kun én indtægtskilde i firmaet, og ja, crashede det, så crashede firmaet. Eller så sad det og fik så mange penge ind på rimelig kort tid, at de valgte at sige, ved du hvad, fuck jer, vi smutter med alle pengene, og så må I efterlade, jeg var i vejkanten bagefter. Så vi blev skide trætte af alt det her skam, der findes rundt omkring på nettet. Så vi satte os ned og tænkte, at vi var fame kan lave et eller andet selv. Så vi gik i gang med at sidde og regne frem og tilbage, og hvad vi kunne gøre, og sidde og kigge på det ene firma, vi havde været med i. Hvad kan vi tage af gode ting der, og hvad der er dårlige ting, og tager den næste firma og finder de gode og dårlige ting. Og sådan fortsatte vi igennem rigtig mange firmaer, vi har været med igennem årene. Og sidst så byggede vi et eller andet sammen, og så skulle vi så finde ud af, hvordan vi satte det hele op. Og der valgte vi at lave et affiliate-system, som var bygget op med en matrix med tre linjer, som så mange andre, hvor den bare bygger ned i stedet for kun at bygge ud af. Og der fik vi så lavet et affiliate-system, hvor vi startede op med, og det har vi kørt med i 1,5 år, før vi så blev færdige med vores forholdsprogram. Og det indtil affiliate-system, det har vi så lavet om til et white-label-system nu. Det vil sige, at vi kan få virksomheder ind i vores firma, og hvor de får glæde af hele den struktur, vi har, får de alle de kunder over i deres firma også, og alle deres kunder får vi så over i vores firma også. På den måde så kan man lave sådan et samarbejde, hvor de så betaler for at få deres firma ind i vores firma og lave et samarbejde med os. Og I får adgang til alt, hvad de har at tilbyde, om det er produkter, der bliver solgt, eller det er et eller andet, de kommer med i casino og rejser, whatever, så får I adgang til billige rejser osv. Men det har vi simpelthen lavet om til vores whitelist-system. Det vi så har gjort med det affiliate-program, det er, at vi har lavet sådan der interne aktier. Det vil sige, på et eller andet tidspunkt, når vi er færdige med alt det udvikling, vi gerne vil, så kommer alt overskud, der kommer i firmaet, bliver delt ud på de interne aktier over i det affiliate-program. Og det har alle adgang til, hvis de har det, man kalder et Universal Starter Kit, så I har adgang til alle vores programmer, I har både adgang til ProLabs, I har adgang til Exchange, når en gang kommer med den osv. Men vi satte os i gang med at lave det her, og det gik egentlig rimelig stærkt, og vi fandt ud af, at det her det var populært, fordi vi har sat os for, det her firma, det skal blive. Det er ikke nogen, der skal forsvinde på nogen måde, det skal blive resten af livet. Det er vores pension, det er vores børns pension, eller vores eftermæle til vores børn, så de ikke behøver at være afhængige af det skide danske system, vi har lige nu. Fordi der er mange, der siger, at vi har skide godt velfærds Danmark. Jeg føler ikke personligt, at vi har særlig godt velfærds Danmark. Vi pumper penge ud af i verden og bruger ikke rigtig noget på de ældre, og der er hjemme og sygdomme osv. Vi kom egentlig ret hurtigt i løbet af første års tid, fandt vi ud af, at det her, det kan vi ikke følge med selv. Så vi hyrer Peter og spurgte ham, om han har lyst til at være med en del af firmaet også. Og han lige sagde ja, og har været en del af firmaet lige siden, og været med til at udvikle ProLabs også. Og top, vi går i forhøjsbrug og så videre. Det der er vores plan, det er til at starte med, der vil vi have vores egen blockchain. Det er sådan, vi kan køre alle vores ting på vores egen blockchain, det vil sige alle vores medlemmer, de får gratis gebyrer, når vi sidder på vores blockchain. Det tager rigtig, rigtig lang tid at udvikle sådan en blockchain. Det tager flere år, men vi er startet på udviklingen, og lige stille og så roligt, der udvikler vi fremad. Det vi lige er kommet med, det er vores Forex Pro program, det er det, I skal høre om i dag. Det er, hvor vi har noget trading med Forex, med hvad hedder det, valutatrading osv. rundt omkring i verden. Derudover så har vi vores Exchange Pro. Det er vores børs, oversat til dansk, som vi meget gerne skulle have færdig på et eller andet tidspunkt, også her næste år. Det bliver sådan, alle I kender, for, går ud fra de fleste, jeg kender i hvert fald, de kender Binance. Binance, de har så mange brugere, at de har et overskud på cirka 1-2 millioner dollars om dagen, bare på gebyrer. Hvis bare vi får 10% af det, så vil jeg klappe i mine fede hænder, fordi så kan vi gå ind og sige til jer brugere,
Det er fint nok. Vi har indtjening på gebyrer, folk de sidder og trader og bitcoin og you name it, alle de forskellige coins rundt omkring i verden. Nu sidder de trader igennem vores børs. Det vil sige, at alt det overskud, vi får her, der vil vi gøre, det er, at vi udbetaler 80% på vores interne aktier til vores brugere. Så på lang sigt, der vil de komme til at tjene rigtig godt på de her interne aktier. Det er helt op til jer selv, om I vil ind og købe nogle af dem, men I får interne aktier, når I køber et starterkit. Det her, vi skal høre om i dag, det er Forex Pro. Det er simpelthen, vi har jo lavet det, som det hedder, keep it simple, keep it real. Det skal være så enkelt og nemt, at alle kan finde ud af det. Og det skal være så transparent, at I kan følge med i alt, hvad der foregår. Vi gider ikke det der med et firma, der sidder og skjuler en masse ting. Vi har flere firmaer, vi også er med i rundt omkring, hvor de har været skjult ting, og de siger, okay, vi trader der. Jamen, hvorfor kan vi så ikke se, hvad de sidder og trader? Jamen det er fordi, der er inde bagved det hele, og bla bla bla, og så går der måske et halvt år til et år, og så er de væk. Fordi der var faktisk ikke noget trading, det var bare et skamprogram for pengene. Der vi gør det modsat, vi viser jer alt, hvad vi sidder og trader, I kan følge med i. Alt, hvad vi laver, alt, hvad I laver, det kan I se direkte på siden. Kommer en opdatering nu her i løbet af ret kort tid, hvor I kan følge med i alt, hvad der foregår med trading. Og vi har lavet sådan, at det er decentraliseret kommission. Det vil sige, at alt det foregår automatisk. Der er ikke en admin, der sidder og styrer, hvad bliver der udbetalt, hvor det er udbetalt hen. Det er simpelthen en kunstig intelligens, en AI, der sidder og styrer alt, hvad der bliver udbetalt til jer. Det vil sige, at alt, hvad der kommer af kommissionen i strukturen i bonuslevel, det bliver udbetalt direkte til jeres wallet. Der kommer decentraliserede bonuspuljer. Det er alt, hvad der bliver tradet. Det bliver automatisk kørt over i en pulje, hvor det så kan sige, at jeg vil gerne have det udbetalt. Der er decentraliserede eventpuljer, det vil sige, hvis I deltager i vores event igennem årene, jamen så får I udbetalt en pulje hver måned fra den eventpulje, fordi I har deltaget i vores event. Der er billige blockchain-transaktioner, det vil sige, det er ikke så vanvittige gebyrer, som mange andre blockchains de har. Det er faktisk rigtig billigt, og for vores medlemmer, det bliver højst sandsynligt gratis det hele. Vi er 100% transparent. I kan gå ind på vores Facebook-profiler, hvis I har lyst. Se vores familie og det hele. I kan bare blive ven med os på Facebook, så kan I se, hvem vi er. I kommer og besøger os, hvis I har lyst til det. Vi garanterer op til 35% rabat på vores powerlines. Det vil sige, at du får helt op til 35%, alt efter hvor hurtigt der kommer nogen ind. Det kan være, at nogen de har oplevet, at de har fået 35% på en dag. Andre, der går måske en 2 dage, 3 dage, 5 dage i en uge. Whatever. Det kommer af, hvor hurtigt folk de kommer ind. Der er månedlige karrierepuljer, det kommer vi også ind på senere. Der er også trading med den helt egen broker. Det kommer jeg også ind på lidt senere. Så vi har rigtig, rigtig mange ting i det program her. Den måde, det foregår på, det er, at alle har en meget unik powerline-system. Du siger, du har garanteret været med, hvor der er matrix i bonus, hvor der er 3 gange matrix. Der er det, der hedder linjer på matrix også. Det er, hvor du har et ben, der bare tonser det ud af, at alle de propper noget i. Og så har du et andet ben, du selv skal proppe noget i. Og hvis ikke du propper nogen i det ben, jamen, så får du ikke noget bonus. Her, der har vi lavet, der er en linje hele vejen ned. Det vil sige lige meget, hvor mange der tegner sig op, alle vil proppe ned i den samme linje under hinanden. Og der vil vi garantere dig indtjening op til 35 level under dig. Det er derfor, vi siger, at du får 35% på bonus på alle dine powerlines. For på et eller andet tidspunkt, om du selv tegner nogen op, eller du ikke tegner nogen op, så vil du få fyldt 35 levels under dig. Selvfølgelig får du sponsorbonus, hvis du selv tegner nogen op, men du vil automatisk få de 35 levels under dig. Så jo flere powerline-positioner du sikrer dig, jo højere indtægt vil du også få, fordi du får selvfølgelig tradingen, men du får også de her powerline-bonusser. Og der er også noget, der hedder med new pulje, som jeg kommer ind på senere, der gør, at du faktisk får en større og større bonuspulje, eller på grundpulje, du sidder og trader med. Godt. Nu bladrer jeg lidt videre. Det, jeg vil fortælle om tidligere, det er, at vi har sådan, du kan sidde og følge med i, hvad der foregår. Du kan sidde og følge med på noget, der hedder MyFXBook. Vi har det hele til at køre ved FBS Online Forex Broker. Det er et sted, vi sidder og handler hos. Det er en broker, hvor vi sætter pengene over til, og så sidder han og så handler for de her penge, vi har sat ind. Eller det går den bot, vi sætter til derovre. Vi har over 40% professionelle traders, der hele tiden sidder og sender os forskellige info om, hvad bliver der tradet, hvad er det bedste trade i øjeblikket. Skal vi handle i euro, eller skal vi handle i guld, eller hvad skal vi handle med? Der får vi hele tiden professionelle traders indsigt i, hvad foregår der på nettet lige i øjeblikket, hvad foregår der i verden lige i øjeblikket. Og så går botten ind og analyserer det og siger, okay, vi skal handle med det her lige i øjeblikket. Og det kan du følge med i på noget, der hedder MyFXBook. Du kan logge ind direkte på FXBook, sidde og følge med live. Der er mange, der siger, at vi gider ikke have live-versionen. Vi kan opdatere
en gang i timen eller sådan et eller andet, der har vi valgt at sige, at vi vil hellere have live-versionen, så folk kan følge med sekund på sekund, hvad sidder botten egentlig og handler. Det, der foregår, hvis man har botten, den så lige sidder og handler noget, der er for eksempel der er jordskælv et eller andet sted i verden, og det kommer til at gå ud over noget handel eller et eller andet. Jamen, samme dengang vi havde Kina, de valgte at lige pludselig at opkøbe en masse guld og sælge en masse guld og guldpriser, de gik fuldstændig berserk. De hoppede op og ned, op og ned. Vi kunne slet ikke følge med, og botten kunne slet ikke følge med. Så gør vi simpelthen det, vi går ind og slukker for botten, og hvis vi kan se, at den begynder at tabe en masse, slukker for botten med det samme, og så er der straks nogle folk, der sidder og overtager, og så begynder de at handle personligt i stedet for at få det her bygget op igen. Så vi har folk, der sidder 24-7 og holder øje med den bot her, der kører, netop for at den ikke bare går fuldstændig grassat lige pludselig. Når I ender og kigger på mig i FX Book, så ser det ud på den her måde. Der kan I hele tiden se, hvad sidder vi handler, hvad er der givet overskud, hvornår sælger den noget, og sådan hele vejen igennem. Og det bliver opdateret hver eneste dag, så I kan følge med i, hvad der bliver tradet. Og det foregår også over på selve på hjemmesiden, der kan jeg se det hele. Vi gør det, at vi tager ikke kun én stor hovedpulje og trader med, fordi hvad sker der, hvis den hovedpulje pludselig går fuldstændig i selvsving og taber en masse penge? Jamen, det gider vi jo ikke at stå med, fordi så mister vi jo en masse penge, og det gør I også. Så vil jeg hellere sige, at vi har 3 til 5 hovedpuljer, hvor vi sidder og trader, og så har vi også lært den erfaring, når vi selv har prøvet at trade her det sidste stykke tid, for at teste det hele af, at hvis du roder for meget i en bot, og sidder og hæver for mange penge ind og sætter for mange penge ind hele tiden frem og tilbage, så kan botten ikke finde ud af, hvad der sker. Den kan ikke finde ud af at trade ordentligt. Det er det samme, hvis vi har nogle store netværksledere inde, som så vælger at sige, ved du hvad, vi vil egentlig hellere over i et andet program, så vi smutter bare fra det hele, og så hæver de penge. Så står botten lige pludselig, hov, hvor blev alle de der penge? Nu kan jeg slet ikke finde ud af at trade længere, for jeg regnede med, at jeg havde det her at trade for, og det gider vi ikke. Så vil vi hellere have 3 til 5 hovedpuljer, hvor der står nogen og trader hele tiden, og så når der folk, de skal hæve penge om lørdagen, jamen fint nok, så hæver vi penge fra den hovedpulje, og lader de andre hovedpuljer stå, fordi så er det simpelthen så nemt, der bliver ikke noget med, at botten den bliver forvirret. Så tager vi bare pengene fra en hovedpulje, som stille og roligt en gang imellem. Så har vi en event trading pulje. Det er den der trading pulje, eller den event pulje, jeg snakker om, hvis man deltager i et event. For eksempel når vi et event her i Dubai her til februar, og vi har fødselsdag. Dem, der deltager i det event, de får en andel i den her pulje i 10 måneder, efter vi tager hjem fra Dubai. Mens vi er i Dubai, der bliver udbetalt første gang, og så derefter, der bliver udbetalt 9 måneder derefter. Så går det lige 2 måneder inden næste event, det kommer, hvor vi lige bygger botten rigtig godt op igen. Og så udbetaler vi 10 måneder igen til alle dem, der har deltaget på eventet. Det kommer vi også ind på senere, hvordan det kan foregå. Så har vi 7 karriereplanpuljer, der også bliver indbetalt til, hvor I kan sidde og få udbetalt nogle ekstra bonus hver måned. Det kommer vi også ind på senere. Men kort sagt, det centraliserer kommission. Det betyder, at alt det foregår med sådan en lille kunstig intelligens her, der udbetaler alle pengene. Der er ikke en admin, der sidder og styrer de her udbetalere, lige så mange af dem, de gør. Det her, det kører fuldautomatisk. Det er også derfor, vi siger, når I låser jeres wallet ind i vores system, gør det rigtigt første gang, for vi kan altså ikke lave det om. Vi kan ikke hjælpe jer, hvis I laver en fejl med låsen af forkert wallet. Der er ikke noget at gøre. Den er låst for altid dertil. Vi kan ikke gå ind og rette i noget, fordi det er fuldstændig automatisk det hele. Hvis du allerede har et Universal Starter Kit, og det er sådan et, du skal have for at deltage i alle vores programmer. Hvis du har et i forvejen, har købt det i et andet program, vi har, så behøver du ikke at købe det igen. Det er en engangsinvestering. Det er simpelthen noget, vi har valgt at sige, det skal I have for at få adgang til alt, hvad vi har. Så det vil sige, alle de projekter, vi har kørende nu, alle de projekter, der kommer i fremtiden, det vil I have adgang til, hvis I har et Universal Starter Kit. Det Universal Starter Kit, det kunne jeg selvfølgelig også bygge op på en matrice. Og inde i affiliate-delen, der har du, sådan at du får bonus og bygger dit netværk op hele vejen igennem. Det her netværk, du bygger op, det er én gang for alle. For eksempel, hvis vi kommer med noget nyt, og det ved jeg, vi kommer med nyt her en gang i starten af næste år, der kommer noget nyt igen. Der kommer vi ind og siger, den her matrice her, vi kommer med et helt nyt program. Okay, du har allerede bygget din matrice op. Ergo, den følger med over det nye program. Så hvis der er nogen af dine folk, du har sponsoreret, der vælger og siger, jeg vil egentlig prøve det nye også, jamen, så får du også bonus helt automatisk fra det netværk, for den går ind og siger, okay, ham der kom med herover, hende der kom med herover, jamen hun er allerede i matrixen her, det er ham eller hende, der sponsorer for den. Fint, så er det ham, der sponsorer de nye programmer også. Hvad er lige meget, hvor mange programmer vi kommer med? Vi kommer 10 eller 15 programmer, og hvis der kommer virksomheder udefra
og kunne lave et samarbejde med os, og I får adgang til deres produkter osv., jamen det er stadigvæk vores matrikse, der bliver flyttet med over i det firma. Det vil sige, at du er stadigvæk sponsor, hvad det vedkommende er der. Når du køber sådan et starterkit her, og det giver vi faktisk ud i øjeblikket på de her internationale Zoom, vi har, der giver vi faktisk gratis starterkit op til de første 500 mennesker, der får tildelt lidt. Der får du et intern aktiehandel, det vil sige, at du får en intern aktie i det her ProLabs-system, vores hovedfirma, plus du får en bonusandel. Du har faktisk to interne aktier, lige snart du har købt sådan en starterkit eller fået et starterkit. Så det vil du helt automatisk have en andel af. Du kan altid gå ind og købe flere pakker ind i ProLabs, det bestemmer du selv. Jo flere andele du har, jo mere vil du også tjene på lang sigt. Det her, det er en langtidsinvestering. Det kommer på et eller andet tidspunkt, hvor I vil sige, fedt, jeg har mange aktier der, og det er ingen tvivl om, I vil sige, det er fedt. Prøv at Forex Pro, det er her nu, og hvor du tjener. Det andet, det er en langtidsinvestering, det skal du tænke på. Så har vi selvfølgelig vores Powerline Trading. Nu har vi de her powerlines i Forex Pro. Vi har for eksempel en $100 powerline. Den har du her, hvor du har 35 levels under, der du kan tjene penge på. Det vil sige, hvis du går ind og køber en powerline 1, og der er en, der køber en powerline efter dig, jamen så kommer du ind og får en andel af den, der kommer ned under dig. Du får 1% af alt, hvad du bliver købt ned i 35 levels. Vi har en powerline 2, den koster $300. Vi har en powerline 3, den koster $700. Vi har en Powerline 4 og en Powerline 5. Det er de fem Powerlines, vi har. Der er ikke flere Powerlines. Og det er en engangskøb. 55% af det, du køber en Powerline for, den går direkte i tradingpuljen. Der er ingen månedlige gebyr. Det vil sige, der er ikke nogen, der går ind og siger, at det koster dig et vis beløb at have sådan en Powerline hver måned. Det her det er en engangsbetaling. Det er livslang tradingindkomst mandag til fredag, fordi børsen den er lukket i lørdag søndag. Der bliver ikke handlet forex i weekenderne, så det er så nemt. Derfor har vi også valgt at sige, om lørdagen kan man vælge at sige, hvad gør jeg med dem, jeg tjener i løbet af ugen? Lader jeg dem køre videre, eller udbetaler jeg dem? Det er helt op til en selv. Hvis du vælger at lade dem køre videre, så lader du bare være med at udbetale. Så compounderen det i næste uge igen, så lægger han bare det oven i tradingpuljen og trader med det beløb også. Overskuddet kan blive udbetalt hver for claim hver lørdag og blive udbetalt hver søndag. Der er også en ekstra mulighed, når du er oppe i Powerline 5, så har vi noget, der hedder Skyline. Der får du adgang til, for der er altså et månedligt administrationsgebyr på $70. Her får du adgang til en hel masse traders, som vi går ind og anbefaler, og vi går ind og snakker med og kigger på, hvordan har de lavet trades og så videre, og de kan gå ind og anbefale og hjælpe dig i gang med at trade direkte over dem. Det er noget, du selv styrer. Vi giver bare adgang til en igennem det her Skyline, hvor du betaler for. De $70, der går ind der, der går 20% til sponsorgebyr. Det vil sige, hvis der er en under dig, og du har sponsorer, som går ind og kører en Skyline, så får du 20% af det her abonnement hver eneste måned, når det bliver betalt. Der går 35% til Powerlines ned. Der går 25% til administrationsgebyr, 10% til eventpulje, og så går der 10% til karriereplanpulje. Det er noget af det, der også går over i puljerne, det her. Men det her, det er sådan en unik en, hvor du kan gå ind og sige, der er måske 20 trader, der har tilbyder deres service igennem os, og der bliver sådan en handelsportal, hvor du kan gå ind og sige, hvad har jeg lyst til at gå ind og være med i? Det er noget, du selv styrer det her, det er ikke noget med os at gøre. Du handler direkte med den trader, og kan følge med på, at Mike FX det hele der også. Hvis du nu går ind og kører en Powerline, så som jeg sagde, der er 35 discount på. Du skal have en starterkit for at gå i gang, og så kan du købe en powerline til $100 for eksempel. Du får 35 levels under dig, der giver 1% af alt salg, der er i alle powerlines. Så det betyder ikke, at det skal være dig, der så køber 35 powerlines under dig. Du kan vælge at sige, ved du hvad, jeg kan ikke finde noget at bygge netværk, jeg har ikke overskud til at bygge netværk. Så lad lov at køre, det er fuldstændig ligegyldigt. Fordi der vil altid komme folk under dig, for det er en lang linje. Det er lige meget, om jeg inviterer nogen herind til, din nabo inviterer nogen, eller din kammerat, der kommer med, han inviterer nogen, eller en, du slet ikke kender, der inviterer nogen. Alle kommer lige i en lang linje under alle og alle hinanden. Der er ikke noget at gøre, og det skal måske i alle de forskellige powerlines. Både almindelige powerlines, starterkit, skyline, det hele. Alt det giver 1% under dig. Jeg siger det på, hver gang du kommer ind under dig i Powerline 5, for eksempel, så vil du få $30, hver gang der er en, der tegner sig op. Og det kører fuldautomatisk direkte over i din egen personlige wallet. Du kan invitere så mange medlemmer, du vil.
Du får op til 20% sponsorbonus på alle medlemmer, som limiterer dig. Det vil sige, du får op til 20% af, hvis du går ud og siger til en kammerat, har du lyst til at være med i det her? Jamen, så inviterer du ham på din referral link. Så det er dig, der er sponsor for vedkommende. Det er dig, der får den sponsorbonus, hver gang der bliver købt en pakke. Du får 10% sponsorbonus på Paralines. Du får 20% sponsorbonus på Skylines. Men du får 50% undskyld, 5% sponsorbonus på Powerline, der bliver genkøbt. Det kommer vi ind på lidt senere, hvad det her genkøb det er for noget. Det kommer også en lommeregner og viser bagefter. Derfor forstår du bedre, hvad det er for noget, jeg snakker om. Alle de her Powerlines, de kommer simpelthen bare at bygge ned. Nu kan du se, nu er du for eksempel startet op. Der er fire andre, der starter op under dig. Du kender ikke nogen af dem, der er kommet. Det er nogen, der er over dig, som har startet dem op. De er bare blevet proppet ind. Så finder du en, du gerne vil ind. Okay, den første ledige plads, der er. Jamen, det er nede på plads nummer 5. Så det er altså dem, du tager ham op der, og han bliver sådan der. Nå, der kommer så lige to til i mellemtiden, inden du får når at få nogen ind flere ind, så der er lige kommet to mere under dig. Og hvis det er for eksempel en powerline 1, jamen, så har du tjent 2, 3, 4, 5, 6, 7 dollar allerede der. Nu finder du selv to, du gerne vil ind, og den første ledige plads, det er dernede igen. Så det er så nemt, de kommer ind under hinanden, lige meget hvem, der tager nogen op, så kommer de ind i en lang linje, og det samme, nu er der kommet nogen ind igen. Alle, du inviterer, bliver placeret på den første ledige position i din powerline. Så det vil sige, at hvis du når 35 levels i din powerline, så er det fair nok. Hvis du finder en, der så er nummer 36, du får sponsorbonus på vedkommende, men du får ikke en powerline bonus, fordi det er, du har allerede over exceedet de der 35 levels, så vil du kun få sponsorbonus på ham. Men sådan er det. Du får en 1-35 levels. Så kommer der så det, der hedder venue bonus. Det sjove det er, når du claimer dine midler i Fox Pro, og du går ind og siger, jeg vil egentlig gerne have udbetalt de her penge, jamen så sker der det, at der går noget til administrationsgebyr, og der går 20% til noget, der hedder en venue-konto. Den her venue-konto, den kører lige så stille og compounder så stille og roligt op, og bliver større og større, indtil du får købt din Powerline 5. Den dag, du kører din Powerline 5, der går det hele systemet i gang med at genkøbe dine pakker hen ad vejen. Ikke? Du også se, når det kommer til lommeregneren. Men hvis for eksempel den har råd til at købe 100 dollar, så genkøber din 100 dollar. Har en råd til at købe 300 dollar, så genkøber den 300 dollar. Og sådan kører det igennem alle fem powerlines. Og hvis der stadig er penge, så starter den forfra med at genkøbe dem en gang mere. Og hver gang du genkøber en powerline, jamen så sker der det, at du får igen dine penge ind i din grundpulje. For eksempel, hvis du kører genkøberen 100 dollar, så går der 55 kroner dollar mere ind i din grundpulje til at sidde og trade for. På et eller andet tidspunkt, når du er compounder, og du ikke gider, og hvis ikke du gider at claim, og du når op på 31.000 dollars i dit system, du har tjent i din trading, jamen så sker det, at den går automatisk i gang med at udbetale. Vi har sat den til på 31.000 dollars, der kommer en tvungen udbetaling. Det vil sige, at der kommer automatisk 20% af de 31.000 op af dine venue-bonus, så ligger der og venter til, du har Powerline 5, og så går det altså i gang med at udbetale til din wallet, og udbetale til din level og nævner dig, over dig osv. Og det er kun, når du kommer op din femte Powerline, så går den i gang med at renew det hele. For eksempel Powerline 1, igen, du får stadig 1% af alt, hvad der er. Og de forskellige får du også stadigvæk 1% af hele vejen ned, og det gør alle dem over dig også, fordi de har jo også sat dig op et eller andet sted i positionen, nævner dig. Alt, hvad der sker herinde, alt, hvad der bliver genkøbt af den her renew bonus, det bør tage den 55% og lægger i grundpuljen, og så starter det også bare forfra med at købe igen og igen og igen, og så udbetaler 1% af alle de her levels til de folk derovre dig. Så er der noget, der hedder eventpoolen. Det er det, jeg snakker om, når vi tager event rundt omkring i verden. Den her gang, der holder vi 2 års fødselsdag i Dubai i år, fra den, jeg tror det er den 23. februar, vi holder det. I er velkommen til at komme med. Der bliver sendt ud senere igen her. Vi har delt den et par gange, hvor du kan se, hvad du skal kvalificere dig til for gratis ting dernede. Men du kan også vælge selv at sige, hvad jeg vil gerne med og opleve det her. Og dem, der kommer derned, de får så også noget forstørrens viden og hvad der kommer af fremtiden osv., inden alle andre de får viden. Der er 2 puljer, du kan kvalificere dig. Den ene pulje, eventpulje, det er, når du tager med på event, så du garanterer en andel af den her pulje her. Det vil sige, alt, hvad den sidder og bygger op i løbet af de 10 måneder, det får du udbetalt måned efter måned, en andel af. Det vil sige, hvis der er 10 med på event, jamen så er I 10, der skal dele den her pulje, som fast bliver udbetalt oven i Powerland bonus, oven i din sponsor bonus, oven i din trading bonus, det her det er noget ekstra, der bliver udbetalt.
Hvis du så har sponsoreret 5 personer under dig, som vælger at tage med, og det kan være, at du har sponsoreret 10 eller 15 personer, det er fuldstændig ligegyldigt. Men for hver 5 personer, du har under dig, der tager med til event et eller andet sted i verden, det kommer også i Danmark på et tidspunkt, det lover jeg, så sker der det, at du har sponsoreret 5, der er taget med til event, så får du adgang til pool nummer 2. Det vil sige, så har du en ekstra billet i pool nummer 2. Det vil sige, du får udbetalt 10 måneder, både fra pool nummer 1 og pool nummer 2. Så kan jeg lige pludselig gå stærkt. Så har vi det, der hedder karrierepuls. Der er noget, du kan optjene hver eneste måned, hvor du går ind og får adgang til at få udbetalt en pulje der også. Hvis du opfylder de krav, der er hver måned for at få adgang til den her pulje og får en billet i den her pulje, jamen så får du automatisk udbetalt den her pulje oven i alt det andet også. De første 3, vi har her, mentorstar og seniorstar, det er noget, du kan optjene. Der er ikke nogen bonus der i. Det er bare ren og skær. Når du når de her 3 rang, jamen så beholder du ranken, og du vil have dem for altid. Og der er ikke noget specielt pulje her. Men de andre, vi har, Directors Club, og så har vi Executive Club og President Club, de 7, vi har her, det er de puljer, hvor jeg snakker om tidligere, hvor at vi har for eksempel Diamond, der har du nogle krav, du skal opfylde, og hvis du opfylder de krav i den måned, jamen så har du en billet til den her del i diamantpuljen. Hvis du er den eneste, der har opnået den her i den her måned, så den her pulje her, og den pulje, den måske kører i en 3-4 måneder, uden der er nogen, der har opnået den her pulje, så kan du bare sidde og klappe dine fede hænder, for så er dig, der får hele puljen. Hvis I for eksempel er 3, der har opnået den her pulje i en måned, jamen så er I 3 om at dele den her pulje, hvad der står derinde på. Og I skal med de andre her hele vejen op. I får lov at beholde rangen, men I skal vi skal genskabe det her krav hver måned for at få adgang til de puljer her. Det var sådan set, hvad der var om Forex Pro. Men nu skal jeg så prøve lige at finde lommeregneren til jer. Fordi den er lidt sjovere også. Så kan I se lidt om, hvordan det foregår det hele også. Nu skal jeg lige lukke noget alt det her ned. Det fylder jo det hele her. Der har vi lommeregneren. Hvis nu vi ser for eksempel, at de har de her 35 powerlevels under jer. Og I har kun råd til at købe en powerline 1. Det er $100. I har ikke sponsoreret nogen overhovedet. Så kan I se, hvad der sker her. Det er ikke, fordi det går så stærkt, når man kun har en powerline 1. Det går lidt hurtigere, flere powerlines du har. Men du har indbetalt $100 for din powerline, og du får $55 i din trading pool, så du kan se, så er dit grundbeløb på $55. Så har vi sat trading til 30%, fordi det er sådan et godt rundt tal. Altså, vi har siddet og kørt test på, og den har ligget mellem 25 og 55% i overskud hver måned. Nu tager vi den første måned, hvor vi har dem på 30%. Og tjener du $16,5. Det er ikke fordi det er meget, men du har også kun en tradingpulje og på $55, du sidder og trader for, så det er jo ikke voldsomt. Så den næste måned, der har han så lagt de 16,5 oveni igen, så har du tjent 21,45, og de bliver så lagt oveni igen, og så har du en grundpulje på 92,95, hvor du egentlig kan hæve $37. Vi går lidt videre næste måned, og næste måned, og næste måned, og vi er stadig ikke nok til at købe pakke 3 nu. Nu kører vi lidt op af her. Nu har vi snart rundt 400, og vi tager lige en ekstra måned for at sikre på, at vi er nok. Så siger jeg, okay, nu har vi også handlet 9 måneder på den her pakke 1, uden at investere en ekstra krone overhovedet. Så siger vi, at vi hæver de $500 her. Vi har 528 til at stå, nu hæver de 500 af dem. Det er fint. Vi får $350, og der er et broker fee på $50 for at udbetale og forskellige ting, vi sætter op, og så videre. Og så har vi så $100 i venue-puljen. Det var det, jeg sagde, at den bygger lige stille den her venue-pulje op. Og nu har du så råd til at købe pakke 2, for nu har du $350 på din wallet, og den koster $300, så køber du pakke 2. Så får du lige pludselig ekstra ind til din grundpulje, der får du 365 mere lagt oven i grundpuljen. Trader vi den første måned, så har du allerede 474 i fortjeneste der, selvom du egentlig har udbetalt penge til din wallet. Og så kan du også bare køre videre og videre og videre, indtil du vælger at sige, nu vil jeg hæve til den næste pakke, og så videre. Og jeg kan så vise dig, hvad der sker, hvis nu vi tager for eksempel stadig har 35 levels under os. Vi har fundet 35 under os, eller der er kommet 35 ind under os. Og vi starter med den der, og så siger vi, okay, vi prøver sgu bare at lære at sige, at vi har sponsoreret 2 mennesker. Vi har fundet 2, der er interesseret i det her, og ikke mere. Og vi starter med, at vi har købt begge powerlines. Vi har en grundprofit på 220 her. Så tager vi så allerede at se, allerede her, ved du har tegnet 2 op, så har du en sponsorbonus på $80 i alt. Fordi de har også købt pakke 1 og pakke 2.
Så total bonus i alt. Oven i den her kommission, du får for trading, har du tjent $80. Starter vi tradingen, fordi du allerede har to pakker, så har du allerede tjent den første måned $66. Og sådan fortsætter det stille og roligt fremad. Så er vi allerede op, snart op, og vi kan købe den næste pakke. Nu tager vi lige 7 måneder for lige, så er vi i hvert fald nok. Så nu hæver vi $1.100 den her gang. Ikke sådan automatisk slukker for lyden, når den snakker, når den ikke har alt for meget effekt. Så har vi udbetalt de penge her på de $1.000, vi har udbetalt. Der får du $77 direkte til din wallet. 110 dollar i broker fee, og $220 går i ved kontoen. Det vil sige, nu har du $220 til at ligge i din kontoen. Og nu har du råd til at købe pakke 3. Der køber du pakke 3 også, og du trader videre. Og igen, så har du stadigvæk større grundbeløb. Det vil sige, at det første måned tjener du faktisk rimelig godt. Men det her, det er de små tal. Hvis nu vi går op og siger, ved du hvad, går vi op og siger, at vi har 35 levels. Nu kan jeg prøve at vise jer, hvordan det her fungerer med det her ved new bonus. Så har vi alle 5 lidt power levels, og det har de 35 nede også. Vi kan så sige, ved du hvad, skal vi sige, at vi har sponsoreret 5 nu. Nu er der gået nogle måneder, så nu har vi sponsoreret 5 i alt. De har også købt de her powerlines, 5 powerlines, alle de 5, vi har sponsoreret. Det giver dig så lige en sponsorbonus på $3.000. Det er jo ikke så tosset at få det oveni. Det kan man godt lige løbe med. Så tager vi at trader den første måned. Der har du så $990 inden den første måned på trading alene der. Vi handler lidt videre. Anden måned, der har du allerede set, at du har tjent de 2.277, den ligger oveni, fordi du ikke har udbetalt noget, den sikkert compounder det hele. Og vi kører lidt videre, og videre, og videre. Og nu er vi snart oppe på 12.000 der, og så efter 7 måneder, 8 måneder, nu begynder snart at blive kritisk, fordi nu når vi snart vores grænse på de 31.000, det gjorde vi der. Efter 9 måneder, så har vi en tvungen udbetaling, fordi vi har gået ind og sagt, ved du hvad, det er bare ærgerligt. Det er sådan, det er. 31.000, så tvinger vi folk til at udbetale. Og der har vi så de 22.000 udbetalt til wallet. Og samtidig med, at vi har fået 22.000 til wallet, der har vi så betalt broker fee, og du har fået noget i renew-puljen. Nu kan du se, nu har han været inde og købe noget i renew-puljen. Den har genkøbt pakke 1, 2, 3, 4, 5, og den har så også ikke genkøbt pakke 1 igen, fordi der var penge nok til. Der var ikke penge nok til at købe pakke 2. Der er kun $238 tilbage. Men prøv lige at se dit grundbeløb. Den starter med trade med nu. Nu er det lige pludselig med mange doble. Og nu er så sket det samme, at alle 35, de har sagt, jamen de er også inde og ude på tvangsudbetale, fordi de har 5 level også. Det vil sige, det har givet dig en power level kommission på alle de her pakker, der er genkøbt rundt omkring. Plus sponsorbonussen, fordi de også har genkøbt igen. Så der får du sponsorbonus. Så alt i alt har du nu tjent $6.660. Oven i alt den trading, du har lavet. Så reelt set, så har du tjent lige omkring 28.000 her. Og det er altså på din wallet, det her, det står og bare venter til at udbetales. Vi kører lidt videre med trading. Nu har vi jo lige pludselig lidt større grundpulje til at starte med. Så du starter her med næsten $2.000 i profit. Og vi kører lidt videre. Prøver at tage det nogle måneder, indtil vi får en tvangsudbetaling igen. Den her gang, der gik så ikke så lang tid. Der gik 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 måneder, før den tvangsudbetalt. Fordi den startede med et større tradingbeløb. Den er udbetalt igen. Den er udbetalt 24.500 til dig. Og der er røget 7.000 i minupuljen. Og den gik i gang med at købe Powerline 2, 3, 4, 5. Og så købte den lige 1, 2, 3 igen. Og den næste, der skal købes, det er den der, det er 4'eren. Den bygger hele tiden større og større op, og siger, nu har du ude på tvangsudbetalt, men du har stadigvæk 10.000 i grundpuljen, og igen har den udbetalt herovre. Og så kan vi ellers køre videre, og nu går der så ikke ret lang tid, før den ude på tvangsudbetaler en gang mere, fordi nu kommer det til at være sjovt. Her gang der gik der kun 6 måneder, før den tvangsudbetalt. Det bliver mindre og mindre, for du har en større og større grundpulje. På et eller andet tidspunkt, så vil den sidde og udbetale hver evig eneste måned tvangsudbetalt til folk, fordi de har så stor en grundpulje. Men på 22 måneder, der har du haft en udbetaling til din wallet på $74.899. Og du har fået diverse sponsorbonus op til og powerlevelbonus her også. Så kan I se lidt, hvor hurtigt det egentlig kan gå. Men det er op til folk selv, hvor meget de vil starte med. Nogle de starter med en $100, andre de starter med en $100, 200, $300. Det er der vel tre par, eller hvad hedder det, Powerline 3, og nogle de starter med også, altså i første tre. Og så venter de lidt og køber noget mere. Altså det er meget, meget, meget forskelligt, hvad folk giver råd til. Lad nu være med at investere mere, end du har råd til. Køb det, du har råd til, og ikke mere. Og så lige så stille bygge den op.
Vi har rigtig mange, der køber af forskellige. Altså, nogle de nøjes med $100, andre de køber de første tre powerlines. Vi har et par stykker, der har købt alle fem powerlines, fordi de kan se det ind i. Men det her ved new bonus her, den ligger lige så stille og bygger sig op, indtil du har powerline 5, og så er den begyndt at genkøbe powerline til dig. Så den ligger lige stille og compounder, stille og roligt op, indtil du ender på powerline 5, og så begynder den at genkøbe. Det er der, det bliver sjovt.